Vamos a estampilla. In fact, coming up next up. Og velkommen til ski. Som I kan se, så er der masser af sne. Så det står på rulleski der. Hvor har vi været i dag? Hvor har vi kørt på ski i dag? Jamen i dag har vi jo været på Hindertus, som er en gletsjer, hvor der rent faktisk dejligt er mulighed at stå på ski 365 dage om året. Vi har lidt knups efter de sidste par dages skiløb. Der er flere folk, der har fået skavanker af den ene eller anden afret. Men det er gået rigtig godt, og solen skinner, og skiføret er fantastisk, og masser af dejlige pister. Mere, så vi har jo ikke noget at klage over i dag. Og nu er der varm kakao. Godmorgen, og velkommen til onsdag her på årets skiferie i Sjællands Sild. Klokken er nu 9:15, og bjørnen sover. Så lad os se på bjørnen. Ja, bjørnen sover. Det er nok sådan. Det er lidt af mokkenrød.